Jamen, det bedste råd, jeg selv har givet, er at arbejde hårdt. Altså, virkelig, virkelig lavpraktisk. Jeg er sgu bare en bundrøv på varmt, du ved ikke. Min IQ, den er, det kan godt være, den er over 100. Altså, den er ikke voldsom over 100, vel? Men jeg er kommet frem, fordi at jeg har arbejdet hårdt, og jeg har troet på mig selv, og jeg har troet på min idé, og jeg har troet på mine folk. Og så kommer man bare frem. Så det at arbejde hårdt, det er mit bedste råd.